Jeg skal snakke om bølger, der kræver et medie. Bølger er en vigtig del af den måde, vi opfatter verden på. Når vi kan høre noget, så er det fordi, vi kan opfange lydbølger. Lydbølger er trykbølger, der bevæger sig gennem luften. En anden måde, vi opfatter verden på, det er lys. Lys, det er det, man kalder elektromagnetisk stråling. Og det specielle ved elektromagnetisk stråling er, at det ikke kræver et medie. Jeg vil nu prøve lige at beskrive bølger, hvordan man grundlæggende kan beskrive dem. Jeg har lavet to grafer her. Den ene, hvor der står noget med længde i meter ud af x-aksen, og det andet, der var noget, hvor der står tid i sekunder. Vi ser her, hvordan de her harmoniske bølger ser ud. De ligner en sinuskurve. Har man en bølge, og hvor man har en bølge, der udbreder sig, hvor man har længde ud af x-aksen og udsving ud af y-aksen, så er det, man kan måle bølgelængden fra bølgetop til bølgetop. Har man tid ud af sin x-akse, så er det perioden, man kan måle fra bølgetop til bølgetop. Og perioden, det er den tid, det tager for bølgen at bevæge sig en bølgelængde. Så man kan altså beskrive bølgens hastighed. Vi husker, at hastighed, det er noget med strækning per tid. Så det kan man altså skrive, det er det samme som lambda divideret med en periode, fordi den bevæger sig en lambda på en periode. Så har vi også noget, der hedder frekvens. Frekvens, det er i virkeligheden antal bølger per sekund. Så det kan skrives, frekvens er lige med 1 divideret med perioden, så får vi antal bølger per sekund, og det måles i hertz. Vi kan så se her, at vi kan jo skrive den her om til, at hvis det er rigtigt, jamen så må det også gælde, at vi kan jo skrive, at hastigheden er lige med lambda gange frekvens. Det er vores bølgeligning, og det er faktisk den, vi har lavet et lille forsøg med. Men jeg vil lige beskrive lidt mere på bølgen. Den har også defineret det, man kalder det maksimale udsving. Det er det stykke her, eller det stykke. Og det hedder amplituden. Vi skriver store A for amplitude. Og det her, det er det grundlæggende beskrivelse af bølger. Bølger, de kan reagere med bølger. Når bølger reagerer med hinanden, så opstår der det, vi kalder for interferens. Og der findes to former for interferens. Der er konstruktiv og destruktiv. Vi husker den konstruktive. Konstruktiv. Interferens. Det var, når en top og en top gik mod hinanden, forstærkede hinanden i en højere bølge og gik videre bagefter til hver sit. Vi husker den sådan destruktive, destruktiv. Det var når en bølge top og en bølge dal, der hvis de var lige store, altså samme bølgelængde og samme amplitude, ville annullere hinanden, og bagefter så ville de fortsætte videre, efter de havde lavet deres interferens. Vi har kigget på et eksperiment, hvor vi kiggede på lydbølger i et halvåbent rør. I det halvåbne rør, der brugte vi et reagensglas, som vi puttede noget vand i. Og der havde vi den beskrivelse, at der ville opstå det, der hedder stående bølger. Det betyder i virkeligheden, at der var konstruktiv interferens lige for enden af røret, når der var, nu bruger jeg det her tegn her, når der var en kvart lambda nede i røret. Og det betød, at vi kunne måle, hvor lang bølgen var. Så hvis vi målte det stykke her, lad os nu sige, at det var 0,1 meter, så betød det, at lambda var lige med, så det er jo en kvart, det var 0,1, så skal vi gange med 4, er lige med 0,4 meter. Samtidig havde vi et apparat, som kunne måle frekvensen. Og når vi så havde bestemt vores frekvens ved at måle den, så kunne vi bestemme udbredelseshastigheden af bølgen. Og det vi så gjorde, det var, at vi sagde, at hastigheden er lige med bølgelængden gange frekvensen. Og det vi så undersøgte, det var, om hastigheden var en konstant. Og det viste sig, at lydens hastighed var konstant, uanset hvad bølgelængden og frekvensen var. Så det her, det var altså eksempel på bølger, der kræver et medie. Og det her, det var lydbølger, jeg snakkede om nu. Men det kunne også være bølger på en snor eller en streng. Det er sådan noget, som vi kan se på en guitar, der kan ske det, der hedder stående bølger,
og så udbringer de en tone, og det kunne så være, at de så sådan her ud på guitarstrengen, hvor der så vil være en halv lambda på gitaren. Så der var en anden betingelse end det halvåbne rør. Vi har også kigget på eksempler, hvor vi så, at bølger kunne være noget skadeligt. Og der så vi på den her bro, som gik i selvsving. Så det var altså en kæmpe bro, hvor der skete det, at der gik sunde bølger i den. Den ramte sin egen frekvens, og broen endte med at gå i stykker. Så vores forståelse af bølger kan både bruges til noget godt, når vi laver musik for eksempel, eller det kan være noget, vi skal undgå, hvis det for eksempel er bygninger, der går i selvsving.